ikke have en kurv med? Ja, her. Nå, det er. Jeg tror altså ikke, der er nogen vampyr, der kan komme og få fat i mig. Nej. Dracula findes ikke. Det gør vampyrer altså heller ikke. Jo, der findes vampyrer, det ved jeg i hvert fald. Så det er pæle herinde. Nej, 2 for højre side. Ja. Hvor er Jenny henne? Jenny? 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 Ej, Jenny. Jenny, altså. Det skal vi ikke have. Jeg tænker på, at den der smukke hætten skal ikke også ikke fald på den? Der vi har ikke... Hvor der hætter henne, hvad er det? Ej, Jenny. Ja, den er god. Ja, det skal vi heller ikke have. Jeg ved godt, der går en lille historie om, at jeg skulle være vandskræk på grund af, at min far tog sit eget liv i en tragisk drukneulykke for år tilbage. En ulykke, som jeg var vidne til, og mine tvillingebrødre, Torben og Rebecca, de tog også deres liv på tragisk vis i en drukneulykke. Samme sted som far, hvor far døde før, de lukkede mig i et tykke baghold og tvang mig i den forbindelse til at overvære deres dødsritual. Og jeg ved godt, at man har den her opfattelse af, at mors sygdom siden mor lukkede sig så meget ind i sig selv, og faktisk aldrig har givet sig selv siden. Mor, det var faktisk nok en dejlig overraskelse. Og at Torben og Rebecca, deres tragiske død også ligesom skulle have indvirkning på min angst i dag, min angst. Jamen, jeg kan ikke gå udenfor, fordi de har noget, der kommer rækker. Men jeg kan ikke gå ud. Men altså, den slags glemmer man jo. Man bliver nødt til at lægge den slags fra sig. Ellers ville man ikke kunne fungere som et normalt menneske. Det er så for maling af alle rummene, leje af 3 affugtere, og så samlet beløb her, som stod og så stiver der. Ja. Og du er sikker på, at det bliver så dyrt? Ja, det er jeg stensikker på. For 185.000, det er alligevel meget dyrt, synes jeg. Og jeg må også, så kan jeg sige, at kommunen de bliver ikke glade for sådan en ekstra regning. Altså, det er ikke dyrt, når du tænker på, at det er med. Altså materialerne, og som jeg sagde før, de 3 affugtere, leje af dem, og momsen. Og pant. Nej, hun er god! Nej, du er god, mor! Slikker dig, det bliver ikke i mennesker! Mor! Du er god, mor! Så må du op! Og så fordi jeg er gav. Og nu? Du må gå frem dit barn! Nej, din kæk! Hvad er det? Ja, det var mor. Ja, det var mor, der var på besøg. Det var dejligt, hva'? Ja, det er glad for, at hun var på besøg. Er du heldig, altså, du har med familie? Men så siger vi det. Kan I bare gå i gang, når I er klar? Det er meget fint med sådan en hvidløgskæde.